AI-kamp. Det er cool. Det er sådan en normal kamp. Hvor du henne, hva'? Kan jeg lige pløkke dig? Hvor er du lige der? Det er der lille, det der lille pisskib. Prøv at se, hvad jeg har her. Mr. Big Papa. Det her skib her, det kan noget. Ja, så pløkke det lort foran os. Ja. Så jeg tænker, du skal support. Ja, det skal jeg da. Jeg kan sejle ind og sende torpedo afsted, som jeg plejer. Ja, du står i vejen nu. Nej, for jeg sejler hurtigere end dig. Nu står du i vejen. Du står i vejen. Til hver en tid. Du står i vejen. Så sejler du den vej. Du skal lige ud. Du skal ind i højde herovre. Jeg sejler den her vej, hvis jeg har lyst til det. Fuck dig. Jeg supporter jo, for ikke dig. Alle den vej. Prøv at se, alle. Ja, så sejler jeg. Den vej. Ja, jeg skal da nok dreje mit skib, så. Carl Gustav. Tadaa, nu der en bunker. Hvor meget den? Skal jeg lige ramme den anden? Jamen den er bagbjerget, den kan jeg ikke skyde nu. Nej. Ved du, jeg er ikke bange for en, nu er jeg ikke bange for en skid, faktisk. Det her skib er det. Så lad os håbe på din ven her, kan jeg ramme. Der er der et skib lige derovre, jeg kan blikke. Det her skib her, det er rent pansertårn. Jeg sejler den anden vej. Sammen med de andre her. Du er den eneste, der sejler derovre. Du er den eneste, der sejler derovre. Nej, der er jo andre, der sejler herovre. Ja, en. Nej, to. Maybe en. Tre. En person. Jeg ved ikke, hvad vores ankerskin laver derude. Hvis ikke han flytter sig og får røven med sig, så dør han. Han skal lige have røven med. Kom så. Hvorfor kan jeg ikke ramme noget, mand? Hvis folk tager min kill, så bliver jeg så sure. Så meget de gør det. Ja, der var en spasser, der tog min kill. Nu er der også torpedoes her. Åh, oh, det er lækker. Der er en, der får torpedo på sig måske. Det er sgu da en teammate. Jeg kan jo bare spot enemies. Der er et skib lige derovre, kan jeg se. Det skal jeg da lige skyde. Det er ikke hvor god jeg er til at ramme det der. Oh, den kan godt, den kan godt ramme den der. Hvis den ikke rammer, så er det åndssvagt. Oh, jo, den ramte. Ej, hvorfor? Ej, hvor det, ej, hvor det rammer det der. Jeg kan gå på de små skibe. Du rammer da ikke så meget derovre, kan jeg se. Prøv at tage og spille med det her skib her, det er fucking svært. Det er bare ærgerligt. Fuck, jeg kan skyde langt med min tårn. Hold da op. Det her skib her, det vinder alt. Kom her og lege. Skal jeg lige give dig en massakre? Åh, for satan. Okay, det er skib, det er faktisk OP. Mit skib, det er... Nå, er det ikke bare en japansk historie? Jamen, den her, det her skib, det er fucking OP. Det er godt være. Fuck! Det laver mega meget damage, jo. Jeg kan sende fire afsted spredt ud. Tadaa! Det er mit favoritskib, det her indtil videre. Det kan jeg fandme, når man betaler for noget, så får man fandme også noget for pengene. Det gør jeg også, selvom jeg ikke får et god sigte, ligesom på mit gamle skib. Men jeg får mere ildkraft. Du må da ikke købe det, ligesom mig. Jeg kan dræbe det med ét skud, kan jeg dræbe de der havne, det kunne jeg ikke før. Hihi. Jeg siger, jeg kan bedst lide de her
Battle Destroyers. Jeg så en i går, han havde sådan et bremset skib. Ja, de der med lyn på alt det der, det er fucking grimt. Jeg kan bedst lide, når det er historisk. Var det ikke dem der havde... Nej, de er ikke fede. Nej, det skal være historisk. Nu er du heller ikke så meget historie, nørd. Og det er derfor, jeg ikke synes, jeg kunne se noget. Men jeg tror ikke, de kan nå dem der. Hvem er det, der dytter mig? Er det dig? Nej. Ja, men stripsen, den skal jeg den læser jeg op på. Kæft, den er fri, mand. Der er røg lige to der, maybe. Okay, de skal faktisk have lidt mere damage, end jeg troede. Man skal ikke undervurdere de der konvojer. Man skal slet ikke overvurdere mit skib. Man skal heller ikke over, men jeg tænker, at der er mange, der overvurderer midten, men det skal man ikke. Nej, jeg skal lige herover. Og ham der, han skal bare ikke sejle ud af havnen. Han skal bare dø, før han sejler ud. De plejer altid at holde stille, de der. Nu er jeg så lige... Er det ham, der skyder efter mig? Snakker om. Han er ved at sejle ud, kan jeg se. Jeg har mine towers, de skyder allerede på den. Jeg har fucking meget defense på min nu. Det der target hits. Det er de tårne, jeg snakker om. Han holder stadigvæk stille. Han har skidt med armor piercing kun, så det er perfekt. Jeg kan skyde på to på en gang, faktisk. Det er faktisk meget fedt at spille dem her med nogle større skib. Jeg synes, de større skib passer bedre i de her kampe. Til nogle ting. Åh! Okay, pas på for helvede. Hvad laver du? Okay, du er nødt til at få torpedoet. Jeg har beskyttet mig. Jeg sejler fucking hårdt. Jeg kan sejle 25 knop. Du tager selvfølgelig min kæle med dine torpedoer. Jeg troede lige, du sejlede ind foran mig. Jamen, jeg er nødt lige at miste den. Ja, du skulle bare have sejlet ind og taget det. Det er typisk dig, det der. Ja. Tag folks kæle. Fuck dig, man. Hvad? Du skal ikke tage min kæle. Det var mig, der havde mest damage på den. Du tog bare det sidste ud. Det er jo klart, når jeg dør. Jeg sagde jo for, når jeg dør, så tager jeg et skilt, mamma. Ja, det har jeg godt huske det. Jeg er jo ikke idiot. Hvor fanden skal vi hen nu, når vi skal derhen? Nå, men jeg synes faktisk, det går rigtig godt. Jeg har 39.000 liv allerede. Altså, jeg er den eneste, der er døde. Ja, men du er offret, du lavede en kamikaze. Ja, ja. Så er du lige beundret mit skib, jo. Det er jo fucking meget, det er jo rent panser. Det kan modstå, jeg tror det er nok 8 torpedoer eller mere. Og det er jo det er et vikingeskib. Det har et vikinglogo op på toppen. Jeg kan ikke huske hvor den er fra. Jeg tror det er 1941. Oppe i toppen, der er sgu da ikke noget vikinglogo. Nej, oppe i toppen. Nej, eller det forreste stykke, der er det der vikinglogo, man har forrest på skibet. Så er der sort og rød. Nå, våbenskjoldet der, du tænker på. Ja, våbenskjoldet. Det er ret cool. Det kan godt være, det ligner, jeg har små kanoner på min skib. Men de skyder fucking tungt. Jeg vil gerne snakke. Du har kun 4 kanoner. Jeg prøver de der towers, jeg har, de kan skyde fucking langt. Mine defense towers, jeg har på siden. Plus jeg har torpedoer. Det der må de skulle selv rode med. Jeg gider ikke at skyde det skib. Det ligner, når de der dine torpedoer. Ja, når du har spottet. Jeg kan sende 4 steder på en gang, det er fandme. Men de er ret cool, de der torpedoer, jeg har. Men du kan kun sende en ud til hver side. Ja. Og ikke ligesom mig, som kan sende 3 ud til hver side. Men jeg kan også vælge at splitte dem ud i 4, eller tage dem samlet.
Ja, sådan er altid samlet, fordi det skader 10 gange mere. Jeg vil godt, jeg plejer at splitte dem ud. Men ja, sammen det er også fint nok, men så skal man også ramme specifikt. Ja, ja. Men jeg rammer også specifikt på det. Men jeg ramte lige der med noget ild, kan jeg se. Skal vi se, om jeg kan få det? Men jeg spreder dem aldrig ud. Nej. Men det er nok fordi, jeg glemmer altid at trykke på det. Jeg stresser nogle gange jo. Prøv at se, de kan allerede skyde mine towers. Selvfølgelig er der en idiot, der tager mit kill. Jeg tror ikke, jeg skal sejle for langt ud. Ja, fordi du skal tilbage til start. Ja, jeg er under hård på skydning. Men deres skib er slet ikke lige så gode som mit, jo. Ej, hvis jeg bare kan få noget healing, kunne jeg det. Fuck, det larmer meget, når mit skib det skyder. Jamen, det er fandt skib. Og et hangarskib, som jeg ikke ved, hvor jeg har rent faktisk et hangarskib. Det kan jeg ikke bruge til en skib. Jeg ved ikke engang, hvor det er. Det er noget bag dig. Den hjælper overhovedet ikke. Jo, den hjælper der. Tror, var det ikke et fly, det? Jo, det var et fly. Fuck, der er meget ild i lortet. Du sejler ikke ind i mig, din skide fransk mand. Kan du gå væk? Okay, nu er der så også ind i mig. Au, for helvede. Du bliver beskudt lidt. Ja, ja, men jeg kan tage imod meget. Du gør da lige sådan der. Hvor meget kan du heller ikke tage imod i forhold til mange andre skib? Jo, jo. Jeg synes, det er lidt surt. Jeg ved ikke, hvad fanden mig er. Det er ikke mig, der... Hold nu kæft. Du stresser mig. Det er ikke engang mig, der styrer den. Au! Satan! Det er ikke sjovt, det her. Det er overhovedet ikke sjovt. Jo, det er ikke sjovt. Jeg har kun 2000 liv. Nu dør den. Nej, jeg gør jeg ikke. Der hold op med at sige det der, ikke også? Jeg er ikke på, at jeg har et godt skib, selvom det ikke er lige så højt level. For det her, det er et af Hitlers favoritskib. Men det er bare en ting for de sidste skib. Det her, det er altså også et godt skib. Og det er, god, det er en god til XP. Det er jo også, altså også det bedste skib, Tyskland havde deres flåde. En af deres bedste skib. Man skal ikke undervurdere tyresne. Man kan lige se, ham der, han kunne kræfter mig for ned og sejle, ham der. Ham lige foran dig? Ja, ham ved siden af mig. Jeg kan godt se ham. Han sejlede bagom mig, i stedet for ind foran mig. Jeg er god til bare at sejle igennem folk. Og der er allerede ildkamp, kan jeg se. Vi har ikke fået vores livskamp endnu. Der kommer nogen der, de skyder allerede på os. De skyder lige på deres lille skib, hvis jeg kan ramme. Det var så ikke mit skud, der ramte. Vi burde nemt kunne nakke det der skib der, fordi... Og du kan, hvis du sejler tæt på, og så kan sende torpedoer sidde lige ved kanten af klippen, så har det ikke nogen chance. Nå, men jeg går ikke efter det lille, jeg går efter det store. Det kan du godt forstå, fordi det rammer ikke en skid. Jeg rammer ikke en skid i hvert fald. Jeg har fandme svært ved at ramme. Så jeg tager deres battleship i stedet for. Det er mit skib bedre til. Mit skib, det rammer meget splittet skud. De har sendt torpedoer afsted i kraftedene. Der er submarines. Klar til at spotte dem. Men jeg kan spotte dem to steder foran mig. Og der er et skib derovre. Der kommer et skib mod mig nu på to fronter. Hvor er der torpedoer? Jeg flækker det her skib her. Jeg kan også se nogle torpedoer afsted. Det er så ild i mig. Ej, var det typisk, han undgår dem. Så. Nå, jeg har fået slået dem. Okay, selvfølgelig rammer mine torpedos, ikke? Nu skal jeg faktisk til at spise. Holy shit, ja. Man! Kan de nok det her skib her?
Hvorfor gider det her skib ikke at dø? Jeg synes godt nok... Jeg er godt nok under hård beskydning herovre. Hvad fanden sker der? Hvad fanden laver I? Jeg troede, I havde nakket skib den derovre. Ej, hvorfor rammer jeg ikke på det der? Jeg troede, I havde nakket skib den. Det kan godt være, jeg går til armor piercing i stedet for. Jeg er faktisk ved at skubbe. Mit skib er ved. Ej, hvor er det ikke ramt.